Nå, lad os se en gang. Først <coughs> så skal vi snakke lidt om øh, Naturnationalparkerne i Danmark. Eller rettere skal vi snakke om øh, de Naturnationalparker, der ikke er i Danmark. For øh, de der bliver der godt nok ikke etableret nogen som helst overhovedet. Og det, øh, det er lidt sært, for øh, hvad mangler der egentlig? Så skal vi snakke om Arapagma øh, i Bolivia. Der tænker du måske hvad i alverden var det for et ord, der kom der? Og bare rulle, du kommer til at høre det igen, fordi vi har en nyhed om det. Så har vi noget med en catfight. Og så skal vi, har vi et lytterspørgsmål, som... Jeg har gjort noget frægt på nu. Mm. Jeg Fortæl mig om det. Jamen, det kom, jeg fortæller dig det nu. Jeg lægger ordene på dig. Ja, tak. Vi har taget et spørgsmål fra en Tobias, og øh, så har vi gjort det her spørgsmål til et, øh, en nyhed. For det er et spørgsmål, der har været, som er kommet flere gange, der har været lidt om at vinde, angående det her Øhm, oprør, der er landbrugsoprøret i Holland. Og jeg har... Jeg kører en lille historiefortælling om det. Vi kommer ikke til at dække det 100%, men vi kommer til at dække det cirka 40%. Der er den franske revolution, og så er der det hollandske bundeoprør. Yes. Ja tak. Der er Napoleon, <laughs> og så er der Traktor. Ja. Der kommer selvfølgelig også hurtige nyheder, og så øhm, ja, så kommer der en quiz, som vi så øh, slutter af på. Og kommer quizzen til at være med lyd i dag? Ja tak. Godt. Det er ikke spændende. Nå, Bondo. Ja, for søren, mand. Har du fået banket frosten af dig? Hold da op, mand. Man skal virkelig have de, man skal virkelig have de tykke sokker på for tiden. Det er rasende koldt. Har jeg fortalt om mine nye sokker? Nej. Har du fået nye sokker? jeg har ikke fortalt, det er noget af det spændende, det, der er sket. Ja, ja. Vinterbader og indehaver af et par nye sokker. To, faktisk to par. To, to par? Ja. Okay. Okay. Så fire sokker i alt. Wow, wow, wow. wow. wow Sådan nogle her vilde historier, dem, må der altså ikke, dem kan man ikke bare tage på nej, for vis. Det er ligesom min moster, hendes... Øh, jeg købte engang nogle stenfri vindruer, men så var der sten i alligevel historie. Er det sket for Det er <laughs> simpelthen sket, du. Wow. Okay, det der sker, det er, jeg har så kolde tær. Ja. Specielt min ene tog. Den bliver så kold. Hvad for en er det? Det er den koldeste tog. Min højre store tog. Højre store tog? Puh, den bliver kold. Der er dårlig blodomløb til højre store tog. Der er ikke noget blodomløb. Altså, at den nejl, kan gro. Altså, med hvad? Det er bare en kold pølse. Fuldstændig, mand. Den bliver så kold. Det er, som om den vi præcis når det bliver november, så den sådan, yep, mm. hej, hej. Gider ikke. Øh, og så tænkte jeg, hvad, hvem stille steder, hvor det er koldt? Altså, hvis du er ude og lave sport eller sådan noget, så er det jo nemt nok, fordi så er der jo noget omløb og noget, ikke? Mm. Hvis du bare står stille, ja. tænker hvem stille meget? Garderne. Garderne er selvfølgelig et godt bud, mm. Mm, men hvem står stille også, hvor det er rigtig koldt? Puh, her. Hvor det for eksempel er, hvor du bare står meget i vand, for eksempel, ikke? Okay. Folk, der fisker med vaders. Ja, yeah, det er sgu da rigtigt. Så selvfølgelig, og det er det første, jeg vil tænke. Ja. Så jeg tænker, hvad, med, hvad fanden fisker, hvad for nogle sokker er de? Ja. Og så finder jeg mig simpelthen... Et en par, fiskesok. <laughs> så finder jeg mig en fiskesok, så finder jeg mig et par vadersokker. Ja. Og så skriver jeg ind på den her webshop, så skriver jeg lige i kladen sådan, hej, hej, kan I hjælpe med en koldtog? Så svarer de ikke, så tænker jeg, det er ligesom, når Lars Borg spiller kostbar, jeg er på, mand. Så går jeg ind, så smider jeg 400 dask for et par vadersokker. Hold da op. Øh, jeg er fuldstændig sindssygt. For et på. par? 400 for et par? Yes, 430 kroner for jeg præcis. Fuck, hvor de varme. Minus vaders? Minusværden her. Ja. Hold da kæft. Men de, de er de varme. Okay. Lige indtil den her uge kommer. For Jeg er sådan, jeg, får, jeg bliver så udfordret. Uh. Jeg bliver så udfordret. Uh. Fuck, hvor er det koldt? mand. Ja, uh, det er virkelig koldt. Jeg, nu når jeg står op om morgenen, og jeg har jo begyndt, jeg har jo altid vinterbadet i mm. år i år uh. cirka, ikke? Uh. Yeah. Um, Og nu der føler jeg virkelig at vinterbadning er vinterbadning. Ja. Uh. man. At, at, den ene tog der, er det fordi, det er altid den, du ligesom tager temperaturen på vandet med? Øh, Lige stikker ja, en tog i vandet? Jeg tror, det er, fordi det er den, der er sådan her, den er allerforst i sko, den er i sok, den fører an. Ja. Den er ligesom det er den, der, Det er isbryderen. Ja, det er rigtigt. Ik? Det er, ja, det er ligesom, når der er et tog, der kører med sådan en isshover is, på. Ja, ja. Det er min højre ja, store tog. det gør de ikke i Danmark. Der aflyser de bare nogle afgang i stedet for. Ja, ja det bare der, bare der er et blade på skinnen. Jeg deres... har kastet fucking mudder på DSB. Ja, der er nogen, der har tabt nogle isterninger i Ishøj. Vi er nødt til at afbryde mm. alt transport i Danmark. Ja, så Men så købte jeg et sokker, og de er virkelig varme. Ja. Og så købte jeg et andet par sokker, som bare hed Extreme. Ex som var sådan nogle... Extremely extreme. extreme. Extremely extreme. Sådan noget militær, whatever. Ja. Og sådan noget big deal. Jeg, hvis det findes, jeg er nødt til at undersøge det. Øhm, jeg har faktisk det ene par, jeg har extreme sokkerne på nu. Har du det? Ja. Men hvad er, det, hvad, hvad er vi ude i? Er vi ude i sådan noget merino-uld, ja. eller almindelig uld? 80% merino-uld, og, merino og så ja. er der noget øh, elastanværk, noget, der gør dem strækbare, ikke? Sådan De er en lækker... Ja. En, en, en lille ovn. Ja, det er det faktisk. Det er meget isolerende. Og det, hvad er det med, med uld? Det kan holde på varmen, på trods af, at det er vådt. Ja, og uld har jo... Uldhår er øh, hule. Ja. Og det er jo derfor, det er isolerende, for så er der jo noget stillestående luft, og så er der også, det er... Okay, ja, så det er ligesom kuldebarrieren i et vindue. Præcis. Ja. Det er det, der er inde i øh, uld, ja. i, i, røret, ikke? Ja, der er et man, lille vindue. <laughs> ja, ja, præcis. Der er et lille vindue inde i, i alt Det er derfor, at for er så glade. Det er Velux. <laughs> det, er, ja. det, er, dem, der producerer uld. Velux, det er jo det latinske navn for for. Ja, præcis. Hvor vores hår, de er jo ikke hule. Cool. Nej. Det er derfor, vores hår er ikke så isolerende. Ja, latterlig. Ja, men der er uld, altså bare, den har de skulle lure. Det kan jeg bare noget. Det kan jeg, det, sagt med. Okay. Hulehår, der varmer godt, det er jeg ja. altid sagt. Ja, okay. Ja, Nå, spændende. Vil du se sokken? Ja, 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 jamen, lad, lad, mig da se den. Det er jo godt, at det her det er et podcastmedie. Altså, de, vi, vi, folk render over rundt med os i ørerne. Folk kan mærke på din respons, hvad vi har med at gøre. Ja, vi er, og vi er ude i, at Alexander han har, han er i gang med at binde sit snørbånd op, fordi der simpelthen bare er bundet op til knæskallerne. Fuldstændig, mand. Ja, ja. Oh. Ej, hold da op. Prøv at se, hvad der står inde, Det er og... en extreme sock, det der. Kan du se det, det står også lige i bunden. Og så, er vi... så står der 13-46 år. Eller hvad? 43-46 år. 43-46 år, så jeg kan have dem i nogen år endnu. Det er så lang tid, de varer. Ja. Og så er de forstærket med et eller andet her. Det er sådan rimelig tyk, solid, jeg skal jeg lige merino-sock. Ja. Og selv nu, hvor vi har siddet inde i noget tid, ikke? Mm kan jeg mærke, at min højre to, min højre store to, to, er stadig lidt kort. Højre to, højre to. Den vil bare ikke. Det skulle da mærkeligt, hva'? Jamen, må du være sådan er det. Det er de skal man må have. Kan du have brækket den på et eller andet tidspunkt? Er det ikke typisk sådan noget, der kan ødelægge blodbanerne, eller hvis det lige ligger og presser på en nerve, eller et eller andet? Det kan godt være. Jeg tror ikke, jeg kan ikke huske, at jeg har haft en brækket, men jeg har jo brækket så meget. Det kan godt være, at den også lige har været med i købet på et tidspunkt. Kan du huske sidste år, øh, hvad det hedder, i højsommeren, hvor jeg øh, stak fingrene ind i mit cykelhjul, og så havde rigtig, rigtig, rigtig ondt i den i lang tid? Ja. Jeg har jo stadig ondt i den. Hvad fanden finger er det? Det er, er pegefingeren, venstre pegefinger, og den er stadig hævet. Og jeg har hele tiden fået at vide, du skal ikke øh, tage til lægen, du skal ikke snakke med du ved, nogen om det, nogen eksperter, fordi den er bare for og ledene går ondt i rigtig, rigtig lang tid. Der er dårligt blodomløb ud i fingrene, bla bla bla, det kan tage lang tid at hele. Ikke? Det gør stadig ondt. Vi snakker altså over et halvt år nu, hvor mine fingre stadig går ondt. Ja, du skal tage til lægen. Nej, ah, skal jeg? Ja, Nej, vi du... dropper den. Du... Ja. ja. drop det, så. Der er jo nogle gange, at hvis, at, øh, for eksempel, hvis jeg sover på siden, Altså, og har lagt min hånd under mit lår, eller et eller andet ja. Så hvis den hvis den er strakt i for lang tid, åbenbart. Lad os bare sige en time. Hmm. Så vågner jeg op, og så kan jeg ikke bøje fingeren. Du skal tage til lægen. Jeg skal tage til lægen. Jeg kan yeah. godt høre det. Og det er nogle gange, når, når, man siger det højt, så lige pludselig, så skal man til lægen. Ja, jeg kan godt lide, at du skal sige det er højt, for at det går op for dig. <laughs> det er sådan en rigtig vandet ting. Skal man til lægen? Nej. Nej. Nå, nej, Skal man snakke om sine følelser? Nej, skub dem ned i maven. Ja, præcis. Gem dem væk. Der, er noen, der i på det, det Ned i kisten. Du dør alligevel på et tidspunkt. Det mest spændende, der skete sket for mig den her uge, det var, at jeg skulle have en, uh, skulle have en levering på noget nyt sengetøj. Ja. Og uh, gls budet han vælger at gå op og ringe på min dør, sætter sig direkte ind i bilen igen. Så de 20 sekunder, det har taget mig, maks at gå hen til vinduet for at se, hvem det var. Der kan jeg se, at han bare speeder rundt om hjørnet. Altså, speeder rundt om hjørnet. Det helt op, mand. Ringer op til Marianne H., Ja. Og simpelthen lige få snakke med hende og tænker, hun må sgu da kunne hjælpe mig i kundeservice. Og så siger jeg sådan, jeg synes, det var lidt besynderligt det der med, ja. at øh, han bare spænede afsted, ja. den, den gode KLS-mand. Og så er hun sådan, ja, fordi at, øh, det er jo nok løgn, fordi at, øh, de skal stå og vente der et minut, så det kan jeg ikke lade sig gøre. Og så tænkte jeg, det var sgu da lige godt satans kundeservice, det er blevet til et, et mindre angreb efterhånden. Hold da op. Ja. så, så. Det, det startede lige en spicy diskussion mellem mig og Marianne H., det var, rigtig, rigtig, fedt at starte ugen på den måde. Det er altid rart at møde nye mennesker. Ja. Men ellers er der ikke noget. Har du mere? Er der, er der mere tårrelateret? Eller... Mm. Får vi snakket nok om, at du venter bedre? Nej, det synes jeg faktisk ikke, at vi gør. Nej. Også fordi, at... Men skal vi gemme lidt af det til næste uge? Det, der, det er simpelthen så diplomatisk, der. Jeg lader som om, at jeg hopper på den. Ja, ja. ja. Fint, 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 fint. Hvad med Nej. <laughs> Jamen, så lad os da hoppe til det. Ja, for helvede. du har du hørt om alle de naturnationalparker, vi har lavet? Ja, sindssygt mand. Ja. Og LA elsker dem. Ja. Flere, um, flere, flere. Men helt seriøst, har du hørt om alle de naturnationalparker, vi har lavet? Ikke rigtigt. Ikke rigtigt. Det er meget noget, vi har lovet os selv. Ja. Um, pengene er fundet til dem. Der er blevet afsat 888 millioner kroner, altså næsten en milliard kroner til dem. En helt bedre dag. Det øh, lovgivningen, den er på plads. Altså, loven er, det er skrevet ind i loven nu med de her naturnationalparker. 15 styk. Mig bekendt 15 på land og to til vand. Mm -hmm. De to til vand, øh, det hører man ikke rigtig noget om. Nej. Det er sådan lidt noget, man snakker på tid. Lovgivningen er der. Pengene er der. Etableringstilladelserne, de er givet. Mm. Men hvor bliver de af? Det lyder som om, at alle benspænd, der kunne være, de er fjernet. Ja, faktisk. Ja. Der er ét benspænd tilbage. Mm. Det er vores regering. Er det, og det er det største benspænd? Det er benspændet. Øh, I vores regering, og nu det her, det er bare... Øh, Danmarks mest grønne regering, hun sætter de tager alle de svære beslutninger. Ja, tak. Alle de svære beslutninger. Mm -hmm. Altså, prøv at overveje, hvor meget har de ikke gjort på det grønne område? De har taget en svære beslutning om ikke at gøre en skid. Er du klar over, hvor hårdt der? Nu, og det, her, det er? Og det er det bare mig. Nu kommer konspirationsteorien her. Ja, ja, ja. ja. I regeringen, der er der et parti, der hedder Venstre, mm. som øh, historisk set har gjort mere eller mindre alt, hvad de overhovedet kunne, for at gøre absolut ingenting, der var ja. grønt overhovedet. Mm. Hvis nu, at vi begynder at lave naturnationalparker, ja. hvor man faktisk ikke må lave landbrug, mm. hvor du ikke må fælde træerne, hvor du ikke må gå på jagt, det er Det er meget øv. Ja. Det er ikke Venstre. Nej. Så det er lidt, hvis man laver bare en af dem, så tager du så altså hul på byllen. Det tror jeg ikke, Venstre er så glad for. Nej. Det tror jeg regeringen kan... Altså, vi har jo en flertalsregering. De kan gøre, hvad de vil, hvis de vil. Ja. Så når de kommer nu... Og det gør de fandme også. Det kan jeg love dig. Og det er meget ikke noget. Så ja. når Aogår nu for eksempel kommer og siger, den grund til, at der ikke sker mere med klima, det er fordi, at de andre, at de andre partier, de driller. Og de kommer ikke med ordentligt forslag. Vi kan ikke gøre noget. Mm. De kan nemlig lige præcis gøre, præcis hvad de vil. Ja. Hvis han vil gøre... Altså, han har fuldstændig fri mm. Han er en flertalsregering. Ja. De eneste, der kan stoppe dem... Det er dem selv. Ja. Det svarer til, at du nægter at træne. Og du siger, det er også bare fordi, sådan, Fitness World spiller dårlig musik. Så er det sådan, jamen, så træn et andet sted. Ja. Det sådan, de spørger, de de er også dumme. Den eneste, der står det der. Så har du set, det minder, lidt, det minder mig lidt om den der meme med ham, der kommer cyklerne. Uh. Øh, der stikker en kæmpe i hjulet, snak. og ja. så er sådan fucking bærkere. Yeah. Ja, og dumme dum drillerier. Dumme drillerier for venstrefløjen. Uh. Det er også blevet så underligt, det der med, at jeg tror også, det var det ikke Iben, der snakkede om det, at det, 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 er, det er som om, det er blevet en venstreorienteret ting at sige, nu skal vi lige passe lidt på kloden. Altså som om, der ikke er højorienterede mennesker, der godt kan lide at gå en tur i skoven. Præcis. Jeg forstår det ikke. Nej. Og faktisk lige apropos det, der får vi jo snart en ret spændende special ud, hvor vi adresserer lidt af det, hvorfor ja. det er sådan, kan man egentlig også godt være meget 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 naturglad, mm. selvom man ligger over og er på højrefløjen, mm. og mere vil jeg ikke afsløre om det på nuværende tidspunkt. Stay tuned, stay tuned, stay tuned. Vi skal have lavet øh, i Danmark, der har vi jo øh, der er nogle forpligtelser, vi bliver nødt til at leve op til. Ikke? Mm. Vi har, øhm, når vi kigger på biodiversitet og vi kigger på beskyttet natur, en gang så skrev vi under på noget, der hedder HSC, altså High Ambition Coalition, som var sådan noget med, at vi skal have 30% beskyttet natur i verden. Det var lige at være med Lien, der var i 2019. Ja. Og så siger hun, vi har skrevet under, og vi vil så gerne give en del af vores kvote til lande, der har endnu mere biodiversitet end os. Ja. Så Danmark skal ikke bidrage med så meget. Nej. Det vi kan bidrage med, er, at vi kan give en del af vores procenter til andre lande. Altså, kan vi afkald på nok til at udrydde vildsvinet og ulven lige akkurat? Øh, det er, er det ikke vi... derfor? Øh, det er der er jo... simpelthen ikke kvoter til det. Pff, der er, mangler kvoter. Vi mangler så mange kvoter. Kvoter er så dyre, så dyre, så dyre. Øhm, I Danmark, der har vi så... Vi har ikke rigtig noget reelt beskyttet natur. Vi har 1,6 procent beskyttet natur. Det er det, Biodiversitetsrådets rapport for 23 viser. Mm. Altså, den er nede fra 2,3 til 1,6 procent, fordi de ikke tæller naturnationalparkerne med mere. Mm fordi de ikke findes. De talte dem okay. med, fordi de tænkte, de her de bliver etableret, så nu kan vi tage dem med. Ja. Men nu er der gået tre dage, der er gået, eller tre år, der er gået, hmm, hvor meget er det? Jeg tror, der er gået lige omkring 950 dage, og man har ikke lavet dem. Og man kommer ikke til at lave dem. Den her regering kommer ikke til at lave dem. Jeg vil så. gerne vide. Til gengæld, så har de sat øh, penge af til, at der kan blive fundet tre nye nationalparker. Vil du, hvad og man, man bare skal finde dem? Ja, så man nedsætter en såkaldt taskforce. force. Mm -hmm. Ved du, hvad man må i en nationalpark? Ingenting. Alt. Nå, man må alt. Æ, Roskilde Midtby, det er en nationalpark. Ja, selvfølgelig. Domkirken og sådan noget, ikke? Klassisk natur. Ja, der er sten og alt muligt. Nationalpark. Ja, ja. Altså, øh, hvis du kigger kongernes Nordsjælland, ja. har du nogensinde lagt mærke til, om du er i den, eller du er uden for den? Ja. Nej. Nej, det, det er det, du ikke forskel. Jo, er der ikke noget med et stengær? Jo, det er rigtigt. Der er ja, stenkær. Det er, er jo ja. natur. Ja. Der er... Jeg kunne gå ind lige nu og vise dig nogle pløjemarker, der bliver pløjet jævnligt, rimelig jævnligt. Mm. Det, det er bare beskyttende. natur. Jeg troede, det er en naturnationalpark. Ingen, mm. Det var at give plads til naturen. Men jeg kan så mærke på det hele, at jeg tager gruelig fejl. Naturnationalpark, ja. det er jo det nye, vi har fundet på. Ja. Hvor man faktisk vil give plads til naturen. Okay. Så nationalpark og naturnationalpark er to forskellige ting. Vi har masser af nationalparker, mm. men vi beskytter ikke naturen i dem. Naturnationalparker, det er dem, hvor vi faktisk skal beskytte naturen. Så det gider man egentlig ikke, åbenbart fra regeringsside side, at lave nationalparkerne, vi kalder det beskyttet natur i Danmark, mm. men hvis du går ind og kigger, nu bliver jeg lidt nørdet, men på IUCN, de har nogle krav for, altså IUCN, FN, bare for natur, ikke? Mm. de har nogle krav for, hvad, hvad skal der være af begrænsninger i et område, for at du kan kalde det beskyttet natur, og de danske nationalparker lever ikke op til det. Det skal ja. da ja. lige godt senes. Ja. Andre landes nationalparker lever op til det. Det er så irriterende. Ja. I Danmark... Også i Polen. Hey, ja, Polen. Har Stort meget, stykke Polen. Ja, meget, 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 Polens beskyttende natur, de er meget mere end os. Gør det bedre end os. Polen har ikke udryddet ulven, og Polen har ikke udryddet vildsvinet, og, og... vi har jo udryddet... Okay, vene. ja, ja. ja, så, så, hvis det ikke skulle være nok med, at de kommer og tager alle vores arbejdspladser? Det gør de. Ja, ja. Og hvis der bliver lavet bare et eneste svin mindre i Danmark, så bliver der lavet 100.000 svin mere... I og, på og så kommer alle løstarbejderne i deres store varevogne og stjæler alle vores cykler, jeg ved ikke hvad, tager dem med hjem Svinderi. til nationalparkerne i Polen. Svineri til jer bare. Ej. Svineri. Fuck den. Øhm, I Danmark, der har vi, jeg kan ikke huske, hvor meget det er, men jeg tror, vi har omkring 16-17 procent mm. øhm, af det, vi vil kalde beskyttende, eller det, man vil, miljøministeren vil kalde beskyttende natur. Det er, som Danmark kalder beskyttende natur. Mm. Natur 2000. Ja. Det er områder, hvor i Danmark, der måder basically alt. <laughs> ja. Og hvis der er noget, man ikke må, så bliver der bare givet en dispensation. Eller der var noget med en tankstation og en parkeringsplads og sådan noget, ikke? Lidt uheldigt. Golfbaner, juletræs, Hvordan skal man ellers komme ud til naturen, hvis man ikke kan køre hen til den, Alexander? Det er det, er altid sagt. Ikke? Ja. Så er op med det der. Flere motorveje. Men ja. skal man gå, eller hvad? Er du dum? <laughs> øhm, nu vil man så finde tre nye nationalparker, som er områder, hvor at man vil kalde det beskyttet natur, uden at beskytte naturen. Ja. Og det, vil man, det har man afsat penge til, i stedet for at lave de her naturnationalparker, som der er fundet penge til, som man har lovgivning omkring, mm. og som der er givet tilladelse til at etablere. Og ja, det er et rigtig, rigtig, rigtig godt eksempel på noget, der ikke finder sted, som kunne finde sted, hvor at regeringen har nul undskyldning for at gøre det det, de kommer med nu, det er sådan noget med, at nah, de kan ikke, det tager tid at nedsætte bestyrelser i lokalområdet til det der, hvor mm. man er sådan, så lad være, bare lav lortet. Der er heller ikke nok biologer, vel? Nej nej, nej. De er alle sammen pisse travlt. Jeg tror, der er sådan noget fire biologer i Danmark, og jeg alle sammen også. er, fuh, de har så travlt. Altså. Ja, der, find, der, findes nærmest ikke nogen til at varetage hele den. Er det ikke lidt ligesom alt det der med lavbundsjordene og sådan noget? Ikke? Det er jo også, de, vi, vi, vil rigtig gerne sige, at vi skal have udtaget, hvad er det, 600.000 øh, kvadratkilometer? He hektar. Hektar. Øhm, men der der er planlagt 112, men reelt kun set udtaget noget omkring 70-80 stykker eller sådan noget, ikke? Der er planlagt øh, udtagning af 100.000 hektar. Ja. Og... Men vi vil gerne op på 600.000, ikke? Regeringen vil ikke. nej, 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 de vil jo ikke skide. Nej, regeringen vil op... De vil, ja, det er jo det, der er så ordensfag. Vi skal udtage 600.000. Mm. Regeringen vil udtage 100.000. Ja. Og det er jo så det med, at de har ikke afsat midler til og udtage 100.000. Så de har et utilstrækkeligt mål, som de har udsat utilstrækkelige midler til at nå. Det skulle alligevel meget godt gå. Ja, og de skal udtages, det skal så være fordi, at sådan noget med udledning, mm, og det er mm. i forbindelse med vores nationale mål, og landbrugsomstilling, ja, ja. og landbruget skal reducere deres udledninger med mellem 55 og 65 Fri procent billigt. i 2030. Ja, selvfølgelig. Altså? Ja, nej, de bliver betalt for det. Og som altså, en del af det, så skal der udtages lavbundsjord, og der skal man så nu udtage 100.000 øh, hektar, øh, og det kommer man ikke til at nå. Så klimamæssigt, kvælstofmæssigt, biodiversitetsmæssigt, øh, og miljømæssigt, og mm. moralsk og etisk, moralsk, etisk, der taber vi på det. Det er ja. utilstrækkeligt og utilstrækkeligt og utilstrækkeligt på alle forskellige måder. Og når regeringen siger, hm, hvad skal vi så gøre? Vi kan jo ikke gøre mere. Så sådan, det kan I faktisk godt, og i en flertalsregering siger, I kan gøre præcis, hvad I vil. I kunne fjerne en hel dag. Det tog jeg en dag. Ja. I kan vidderligt fjerne en hel dag. Ja. I kan gøre præcis, hvad det passer. I kunne finde en million kroner til Nikolaj Varmens fucking sten. I kan gøre præcis, hvad det passer af. I kan sænke, altså I kan sænke tøj, I kan give skattelettelser til udenlandske kapitalfonde. Ja. Og nu påstår I, at I ikke kan udtage nogle no nogen Det er jo... Ja, som der er penge til. De skal ikke ud og finde jo. Der er vel afsat penge. Man... Og der er jo også der er jo overskud på bunden af den danske statskasse. Så lad os lige lade være med at lade som om, at man... Altså lad os sige, at du havde fjernet bededagen, og så sagt, at det giver så og så mange milliarder, så derfor kan vi ligesom, du ved, smide dem over i en pulje, der hedder naturnationalparker, og så kan vi udkøbe de her lavbundsjord. Der er ikke nogen, der taber på det. I får noget natur. I mister en, hvad det hedder, en heldigdag. Men til gengæld, så er alle de der landmænd, som det er så synd for, de bliver kompenseret et eller andet. bla. bla, bla. Det, er ja. jo ikke den, altså, det er jo ikke den kalkyle, man har lavet. Nej, det er det absolut ikke, mand. Man kan også sige, at vi har Venstre i regering, og Venstre, de kører fuldstændig den politik, som Landbrug og Fødevare vil have, de skal køre regeringen kommer ikke til at føre noget igennem, hvis ikke Venstre de er med på den. Mm. Så om så Socialdemokratiet, altså Socialdemokratiet på en grønne løbebane, der er det, altså der er så slattent. Ja. Det er så ekstremt slattent. Du kommer ikke til at finde, Moderaterne kunne ikke være med at ligeglade med grøn omstilling, mm. og Venstre bremser alt. Så, så ender vi i den her situation. Ja. Det kan bare beskrives, det er utilstrækkelig utilstrækkelighed. Og alle taber, og nu, ja, vi får ikke naturnationalt med den her regering. Jeg tror det simpelthen ikke. Jeg tænker, der var jo øh, altså der var jo rigtig rigtig mange kritikere, altså bare lige for at holde det lidt sobert, uden at skulle finde nogen til. Men der var jo mange kritikere, som ligesom sagde, øh, det her det kommer til at blive altså noget, noget magtværk. Mm. Du har basically tre, tre øh, hvad der er, politiske partier, hvor at deres ideologiske kernepunkter, de er øh, hvad der er, modstridende, og så overlapper de på nogle meget meget få punkter. Altså, så det, det kommer til at gå galt, eller det kommer i hvert fald ikke til at være et samarbejde. Så der, var der nogen, øh, der ligesom kiggede lidt mere gunstigt på det, og var sådan, jamen, altså, hvis det kan lade sig gøre, så har de jo også en flertalsregering, og bla, bla, bla. I, altså, hvor er eksemplet på, at den regering over midten, den skulle komme nogen som helst til gavns? Oh, altså, klimamæssigt. Den er kommet nogen til gavns. Og, og, og hvad det hedder, og, jamen, jamen, for den almene borger, tænker jeg. Ja, der er ikke så meget, nej. Det er, det topskattemæssigt, skat, top der er der nogen, der har vundet på det, ikke? Mm -hmm. Der er det, alle politikere har fået... Altså, lige med hensyn til deres, hvad kan man sige, der har de jo fået, været af det? Nogle flere penge. Nogle flere, mange flere penge. Yeah. Det var lige akkurat, hvad kan man sige? Det, Sådan går det. Det, det. er, er, er løntrin. Tilfælde. Det er tilfældigt. Ja. Så kom der en top top -skat. Der er så nogen, der har tabt på det, men det er så også dem, der er ligesom allerede kapital. Så hele den arbejdende klasse og det arbejdende folk har mistet en hel dag. Vi får ikke vores naturnationalparker, pakker, og der er ingen grønne tiltag, der bliver overholdt. Hvor er de andre eksempler, hvor vi tænker, okay, det gør altså rigtig god mening? Øh, jamen, der er jo kommet øget arbejdsudbud, ikke? Og mm. vi kan se, Dansk Erhverv og Dansk Industri, de er enormt glade for det. De har fået en hel dags mere arbejdskraft Aha. om året. Mm. Og det er jo fantastisk. Det skulle skabe flere arbejdspladser. Ja, mm, yeah, og, og der er andre, der også er glade. Arla, de er for eksempel rigtig glade for, at deres eksport til Mellemøsten af mejeriprodukter, den er jo lidt beskyttet i og med, at nu er der jo nogen, der ikke længere er klager over for, øh, der ikke der, der gør noget med islam. Mm. Der bliver ikke brændt nogen koraner i Danmark mere, for det er jo lovligt mm. nu. Så den eksport, den er hele. Det var det det, skal kunne afdække, at der simpelthen har været mailudvekslinger mellem Lars Lykke og Arla og Arla siger, tak for det, mand. Så der kan man sige, der er mange, der er glade i det her, men det er, der, lad mig sige det på en anden måde, der er få, der er glade, men dem, der er glade, de er rigtig glade. Ja. Og Lars Lykke, han sidder og klapper. Jeg synes bare, at det er ærgerligt, at vi er nået til et punkt nu, hvor politik det handler om at behage nogle, nogle giganter. Fordi altså for mig at se, så politik er jo, er jo principper, og principper er ikke noget værd med mindre, eller, eller, de kommer først til deres ret i det øjeblik, at det koster nogen noget. Ja. Ellers, altså, ellers så kan du være så principielt altså herfra til nytår, som det overhovedet kunne, uh, kunne lade sig gøre. Ellers, fordi der, så er det jo ligegyldigt. Mm -hmm. Herfra til nytår, det bliver lang tid nu. Det er sindssygt nemt at have principper omkring ting, der aldrig nogensinde bliver afprøvet det er noget af det nemmeste. Ja. Phantom. Ytringsfriheden, ikke? Ja, ja. Hmm. Nå, Bondo. Vi kommer vidt omkring. Vi kom vidt omkring. Vi må lige tilbage. Vi må lige holde snuden i sporet. Vi skal til Bolivia. Hvad, er, hvad, var, det, hvad var det for noget med de der, det der underlige ord? Prøv at søg på øh, uh, Arapaima. A-R-A-P-A-I. Ah. Uh, Ma Pima. der Pima, det er en ferskvandsfisk, og det er en af verdens allerstørste ferskvandsfisk. Den kan komme op og veje flere hundrede kilo. Den kan blive over tre meter lang. Den er kæmpestor. Wow, den har et virkelig, virkelig fedt mønster i fjeset. Ja, den ser nice ud, ikke? Den er jo sådan meget, den ser totalt klassisk levende fossilagtig ud. Det ligner sådan en rigtig sci-fi-fisk. Ja, den er vild. En sci-fisk. En sci-fisk. Øh, meget flot kæmpe skæld. De har dem mig bekendt. har de dem faktisk ud på øh, den blå planet. Øh, de er ret seje. Og de findes så... Oprindeligt så findes de i øh, Brasilien og Peru. Ja, man har der et par, er fucking Okay, um. den kan blive stor. De er gigantiske. Øh, de findes i Brasilien og Peru. Men øh, i Peru, der har man så haft et opdrag, hvor der har opdraget nogen sikker for at sætte dem ud. Og så mm. på et tidspunkt, så kom der rigtig, rigtig, rigtig meget... Øh, det har været nogle bassiner, der har stået et sted, ikke? Ja, den ser vild ud. Den ligner en protos. Ja. Så kom der noget, en masse regn i bro, og så kom der overspil, så der var nogle bassiner, der løb over, og så var der nogle juveniles, nogle, altså nogle teenage er der med som kom ud i en flod. Vist nok den, der hedder øh, Madre de Dios, tror jeg. Og på den måde, så kom de så er der komme kom til Bolivia. Og her, der er bestanden så vokset, for her, der har de ikke nogen naturlige fjender. Og i starten har man lige skulle målrette en form for fiskeri imod dem, så de har haft ret meget frit spil. Mm. Og nu øh, at er den her bestand af Arapaima i Bolivia, den er vokset sig så stor, så at en stor del, faktisk største delen af ferskvandsfiskeriet i nogle områder, simpelthen beror på at fange den her, i det område, invasiv fisk. Og det er der, hvor man kommer ud i et dilemma, for den her, den spiser jo selvfølgelig andre fisk. Altså, det er jo en ordentlig fucker. Den spiser mm. alt, hvad den kan få ind i munden, ikke? Rigtig rovdyr. Det kan jeg love dig. Og så lurer man lidt på, <clears throat> altså hvilken effekt har det på de øh, hjemmehørende arter her? De kan jo principielt set sagtens blive fuldstændig udryddet af arter i primære, som spiser alle sammen. Men samtidig så har man nu fået et fiskeri, som er blevet afhængigt af arter i primære. For du kan godt forestille dig, hvis du fanger sådan en, en der på 100 eller 200 kilo, ikke? så er der altså... Øh, så er der frokost. Så, så er der virkelig frokost. Så er der det er gode penge. Mm. Så nu står man der og er sådan lidt, Ja, yeah, det er jo dybt problematisk, men hvis vi har adder med, og man kan fange dem, så vil der jo være mindre skovfældning for eksempel, for at man laver marker, hvor du kan have kvæg, så du kan få lave kød øh, eller søger, mm. og du vil have mindre jagt på dyr på land, som måske kan være troet. Så man er sådan lidt, kan det faktisk være en god ting, det her, hvor at, som udgangspunkt, så er det jo en, en invasiv art, ikke, som gør mm. skade på et økosystem. Og det er ikke så godt, men det har så nu også nogle socioøkonomiske øh, bonuser, og det gør bare hele situationen kompliceret. Og for at gøre det endnu mere kompliceret, så er Adai Pajman den er troet af overfiskeri, og kan du gætte hvor? Amazonas? I, ja, i Brasilien ja. og Peru, der hvor den hører hjemme. Ja. Så nu ser man det også lidt som om, at i Bolivia har man faktisk en reserve nu af den her fisk, som måske kommer til at blive udryddet der, hvor den egentlig kommer fra. Heldig. Og så kan du godt se, så lige pludselig har du sådan et underligt feedback loop, alle mulige ting, Under, ja. hvor det bliver, lige pludselig bliver det bare kompliceret. Det er det med invasive arter nogle gange, og så ser man, nogle gange, så er der også nogen, der vil sige, jamen, gør de noget godt? Kan de faktisk udfylde en nisse, som står tom? Ligesom med øhm, de der cocaine-hippos, Escobars øhm, flodheste i Colombia. Det er stadig noget af det sjoveste. <laughs> hvor at, altså, jeg ved ikke, hvad det seneste nye er, men, om man har besluttet at skyde, men der har du lidt over 100 flodheste som render rundt i den der flod. Hvad fanden er det, den hedder, den flod? Jeg kan ikke huske. Nå. Cocaine River. Cocaine River. Der er også en, en orinoco delta, Så render de rundt derop og, og laver ballade. Og så er man sådan, skal vi ikke bare pløkke dem? Altså, det er flodheste, de hører ikke til her. Mm. Så er der nogen sådan... For 15.000 år siden var der faktisk et dyr, der mindede ret meget om dem, som er uddødt. Hvad nu, hvis de udfører en vigtig funktion i økosystemet? Det er jo fucking narkobaron, Fuck det. Og så er der nogen, der tjener penge lige pludselig på økoturisme, fordi der er flodheste i Kolumbia. Et sted, hvor de ikke burde være. Ja, yeah. og så er man sådan, jamen vil du tage levebrødet for de folk, der tjener penge på den økoturisme? Og så er man sådan, nej, det vil jeg ikke. Så sådan, jamen så lader du de flodheste være. Mm -hmm. Privilegier også. Du, ja. Yeah. Kan du se, så bygger man noget. Det er ligesom i dansk landbrug, hvor at, mm. hvis du øh, siger, der må ikke være så mange døde svin i landbruget. Så Deka, som kommer og lever, og de, det er jo deres virksomhed bygget op omkring at hente døde dyr, så er de sådan, så bliver vi jo nødt til at fyre nogle ansatte. Mm -hmm. sådan, jamen, ja. Ja, så, bærgerlig, Det er så far, det, er, eller biogas, 33 procent af den danske biogas, den kommer fra gylde, ikke? Ja. Så vi er, vores energinet er ved at af lort. Ja. Så er man sådan, jamen vil du så have mindre lort? Men det kan vi da ikke. Vil du have mindre lort? Ja, vil du have mindre lort? Hvad foreslår du så her? Mindre lort, eller hvad? Ja, og så i stedet for at sige, lad os lige sigte imod måske at blive mindre afhængige af lort, så er vi sådan, nej, nej, lad os lige smide milliarder i det, så vi bliver mere afhængige mm. af lort. Mm. Lort med lort på. Ja, kan du følge mig i sådan, det er okay at få noget godt ud af en dårlig situation, men ja. det er rigtig dumt at bygge en praksis op omkring at være afhængig af dårlige ting. Mm. For det, øh, ja... Der har man ikke lyst til at være. <laughs> Nej. Men er det ikke også... Øh, man, kan, man kan jo lige gå ind og høre special med, med til Waller-Clark igen, som har mm. undersøgt det her, øh, hvordan vi laver mad, var hendes første... Var hans, øh, hvordan vi laver dyr. Hvordan vi laver dyr, var ja. en af hendes bøger, og så den seneste, Det Blinde Nøg, hvor hun ligesom altså, også binder lidt bro imellem de to emner, på mm. en eller anden måde. Ja, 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 ja. Og blandt andet det her med, at jorden, vi går på, eller ja. øh, fortorvene, ja. alt hvad der hedder øh, cement og beton og asfalt, der bruger man asken. Jeg for, ask for døde dyr, så, Efter man, man er... har brændt det af. <laughs> ja, fuldstændig. Nej, men det er, det, er sådan et, det er sådan et dystopisk øh, mareridt, vi, befinder os i. At nogle gange så løfter man lige klæderne, og så er man sådan, puh, jeg, jeg skulle ikke give så, Sådan så synes jeg virkelig også, det virker. Ja. Også når, når, specielt, hvis man giver på landbrug, ikke? Jo, jo. Også, hvad, hvis, der kom nu, hvis det ikke fandtes, og nogen kommer og fortalte om det, der var man sådan, det der, det er noget, du finder på. Ja. Det der, det, er, som er det, kan, det er for dumt til at kunne være sandt. Men altså, man kan sige, der er jo også, altså effektivisering er jo altid det, man snakker om på en mm. eller anden måde. Ikke? Og det er jo ret effektivt, ligesom at sige, der er et spildprodukt her, ja. det kan vi bruge herover og bla bla bla. Men endda, som du siger, nogle gange, så kommer man bare til at bygge det op omkring altså en niche, hvor man tænker, jamen, kan vi ikke fjerne de 30.000 døde pattegris? Mm. Fordi så dør der to erhverv, og der, vi mister 1.000 arbejdspladser eller et eller andet. Mm. Det er da ikke holdbart. Ja, man kan lave en lille transition, ikke? Her er sådan en lille tommelfingerregel, der hedder sådan, hvis det her ikke fandtes, ville vi så lave det. Mm. Man er sådan nej, er du fuldstændig fra den? Så, sådan, Nå, så synes jeg, at vi skal sigte lidt væk fra det. Ja, så skal vi prøve at lade være. Så kig på svinefabrikker, kig på minkindustrien, kig på dansk bundtrål, kig på det her Arepaima cirkus, de er ved at bygge Jesus Christ. Med. Altså, ja. Det er virkelig underligt. Der står et eller andet med her, at de har sådan en meget benet tunge, så man kan bruge det som en skraber. Mm. De er tørre tunge, og så bruger de den også som sandpapir. Og for du, hvad de også bruger den til? Nej. Når de knuser den? Nej. Du kan sagtens gætte det. Stiv <laughs> Men, ja, men ikke. Ikke det, vi kalder øh, TCM. Altså ikke traditional chinese medicine, mm. men bare traditionel medicin, som så er boliviansk. Ikke? Okay, ja. Og jeg ved ikke, om det er ikke dysfunktion, hvad det virker mm. mod. Men... Kan det være lidt ligesom den der, øh, den der fede hakkebøf-paste, man smurt på et sov? Når ja, lizard-paste. Ja, lizard-paste. Ja, oh det er, det er ja. Bare fedt at gå ud og bare jogge på en frø, og så smøre det på et åbent sov. Det virker. Hold da kæft. Det virker. Ja, der er i den ser fuldstændig sindssygt ud. I skal lige google den derhjemme, hvis det er Den er meget sådan flad og næbet ude i spidsen. Ja. Og så er det som om, at den der fladhed, og så bliver den lidt rundt inde på kroppen, og så bliver den horisontalt, nej, vertikalt flad på ja. en eller anden måde. Den er virkelig spøjst bygget. Ja. Jeg ved ikke, om jeg husker forkert nu, men jeg tror vist nok også godt, at den kan komme op øh, til overfladen af de her øh, water bodies, som den lever i, øh, og lige tage sig en mundfuld luft. For, Nå for helvede. Du ved, når, luft, eller når vand det bliver meget varmt, så har det ikke, kan det ikke indeholde så meget ilt. Mm. Så i Amazonas og den her region, der har du altså nogle fisk, der faktisk de kommer op og lige tager sig en mund for luft. Fordi <hæ>? deres, ja, deres gælder kan simpelthen ikke få luft ud af vand, hvor der ikke er luft i. Det er også derfor, at når det bliver rigtig varmt om sommeren, så ser man meget mere ildsvind. Det er fordi, at der kan ikke være så meget mm. ilt i vandet. Ja, og der er ikke noget olgræs. Det er også en pointe, selvfølgelig. og så er der akut kvælstofforurenet også, ja, selvfølgelig. Ja. Shit. Nej, den er kæmpestor. Den er jo, den er jo nemt øh, hvad det hedder, på længde med en fuldvoksen høj mand. Den er kæmpe. Den kan blive altså over tre meter, ikke? Hva? Ja. Over tre meter? Shit. Der er også en anden, der er ret vild. Den er en, øh, hvad fanden er det nu, den hedder? Er det kambodiansk kæmpe male? Det vil vi kan da prøve. Kæmpe Hvad fanden er det nu, den hedder? Er det en cat, giant catfish? Giant catfish. Mekong giant catfish. Mekong giant catfish, ja. Hold nu Køft! Og, og den, har de der, den har de der Eller knorhår. Knor ja, og den er de er super sensitiv. Ja. Der snakker vi også en fisk, der kan komme op over 200 kilo. Ja, og godt nok der. Den største ferskvandsfisk, der overhovedet findes. Ikke? Den ligner lidt ham der, Brandon uh, Brendan Fraser, han spiller i The Whale. <laughs> den er jeg sgu ikke Nej, den, den har jeg ikke set. Gå ind på Amazon Prime og se. Der er også en, øh, jeg tror den hedder en Freshwater Stingray, som er vist nok den største ferskvandsfisk, der findes. Så er der selvfølgelig også nogen, der er sådan lidt ferskvand, men også kan gå lidt brakvand. Øhm, og måske faktisk også saltvand. For altså, ja, den er godt nok stor. Ja, ikke? Jo, den er, den er nemt to meter i diameter. Kan mere? Kæmpe, kæmpe, kæmpe fisk. Der er også bare nogle af de der, altså, det er inde i mit hoved jo, ikke? Uh. Der er det sådan lidt, jo, der er der er valer, der er alle de der store dyr. Ja. Men så glemmer man sådan noget som mantarokken eller sådan noget, ikke? Som bare svømmer rundt og vejer tre ton og bare hopper halvanden meter over havets overflade og plasker rundt. Det er sindssygt. Kæmpe, kæmpe dyr. Kæmpe dyr. Der er også nogen. Og sådan klumpfisken Klart, også. Klart en yndlingsdyr. Ja, prøv at søg på klumpfisken. Den på latin hedder den Mola Mola. Altså m Er det solfisken? Ja. M-O-L-A. Mellemrum m o l Nej, den ser så stor og dum ud. Den er kæmpe stor. Eller silikongen. Kender du Sillekongen? Silikongen? Hvad fanden er det, den hedder på engelsk? Det kan jeg ikke huske. Jeg kan mærke, at øh, vi skal have Nikolaj ind forbi snart. Nikolaj, Nikolaj, Nikolaj. Fiske Nikolaj. Nå ja, Nikolaj Lindeborg. Ja, så han, vi mm. snakke lidt fisk med dig. silikongen er så vild. Ja. Stor overfisk. Hvad fanden dig, er det, den også bliver Giant overfisk. Ja, giant overfisk. Altså, hvis der er en fisk, der kan blive også en 7-8 meter lang. Det er, det er sådan en, når den skyller op på land, og man lige det. får taget et alt for hurtigt billede af den, så, man, så er der nogen, der siger, søghør. der findes drager. Ja, søghør. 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 Så vildt. Altså, nogle af de der fisk, de er simpelthen, øh, de er for vilde. Nå, bare mm. Kæft, det er de tur dag i dag, det er. Ja, yeah, men sorry. Fra øh, fisk til noget helt andet. Vi skal en tur til Nepal. For i Nepal, der sker der noget lidt spøjst lige for tiden. Mm -hmm. øhm, der er tre store kattearter i Nepal. Der er leoparder, og så er der tigere, og så er der snilleoparder. Og de har opdelt landet imellem sig. Så man kan sige, at tigere, de tager sådan meget lavlandet. Mm -hmm. Og når du så kommer lidt mere op i højden, øhm, så tager leoparderne det. I, mellem, og når du, I mellemlandet? I mellemlandet, ja. Når mm. du kommer op i oppelandet, mm. i Himalajalandet. Sneløbepartnerne tager Himalaya. Mm. Sneløbepartnerne, de går højt, altså vi snakker, kan sagtens være op i plus 4 km højde. Og også mere end det. Øhm, og der kan man sige, det er lidt et trade-off, de har haft på et tidspunkt. Det er jo ikke noget, de har sat sig ned og lige besluttet sammen. Men store kattedyr, det passer dem egentlig bare bedst, at de kan overlappe. Fordi så kan de have det lidt i fred, det de har. Ikke? Mm. Fordi de går efter det samme bytte langt hen ad vejen. Hvor man kan sige, at leoparder er mere generalister, men de vil gerne undgå at skue ind i hinandens territorier. Fordi mm. sådan, det ender tit med, så kan det ende med slåskamp, og det vil, så kan de jo dø af. Ikke? Dem, der helst vil undgå det her, det er leoparderne og snilleoparderne, For de vinder ikke, hvis de kommer op og slås med en Er klart, klart mindst. Ja. Hvis det er en snilleopard og en leopard, der ved jeg ikke, hvem der vil vinde. De er cirka lige store. En leopard -captics. Jeg tror, en leopard, den har den. Yeah. Måske. Ja, måske. Jeg der er også et eller andet, der siger at de er mere sådan, lidt mere robuste, måske mere robuste end Virker lidt federe. Ja. Yeah. Jeg tror, der er rigtig meget pels på snilleoparden, så den kan godt se sådan lidt større og tykkere ud, end den måske i virkeligheden er. Ja, yeah. er ikke så en sneleopard vejer typisk mellem 40 og 60 kilo, tror jeg. En leopard kan... en De store hanner kan godt komme op på over 90 kilo, men det er ret sjældent. En leopard ligger også typisk på omkring en 50-60 kilo, vil jeg tro. En sneleopard, der står der... Øh, de, de mindste 22 kilo, de største 55, ikke? Ja, okay, ja. Hvor tæt på. Ja, ja. 5 ja, kilo fra. Ja, jeg tror sgu bare, leoparden... Mm den er måske også lidt mere sådan fighter klatrer også meget i træer, men der kan man sige, at snilleoparten er bare ultra sådan... Yeah. God til at leve højt op i himmelen. Jeg synes bare at altid, man har set sådan nogle leoparder, at uh, sådan nappe, de skulle lige en krokodille, hvis de kan slippe sted med det. Ja, det er jaguar. Når det er jaguar. Ja, for en jaguar og leoparder ligner hinanden sindssygt meget. Nå, okay. Jaguar er lidt mere stocky. Ja. Leoparder er ret farlige. Leoparder laver, der har været, så vidt jeg ved, har der været over 110.000 registrerede leopardangreb på global plan. Leoparder dræber mennesker hver eneste år. Ja. Også fordi der er jo en del overlap mellem territorium og leopardterritorium. Og leoparder, de tager også husdyr, og de er sådan, altså hvis du tror, det er nødvendigt at have en tiger, eller en ulv, en, en der render rundt i dit område, så skulle du prøve at have en leopard. Jeg kan ikke finde rundt i... Vi, vi snakker om tiger, ja. det er leoparder. Og leoparder. <laughs> og leoparder. Ja. Hold kæft, man. Og det er så de her tre. De, ja. de er så i Nepal, hvor de ligesom deler landet lidt op imellem sig. Mm. Men nu fordi, at der kommer, altså klimaforandringerne gør, at temperaturerne skifter, og der bliver meget varmt, hvis du er nede, langt nede, så begynder tigerne at gå mere op i højden, og så overlapper dens habitat med leopardland, ja. eller leopardhabitat, leopard leopardterritorium. Og der er så nogle videoer, der faktisk begynder at komme frem nu, hvor man kan se... Øhm, tiger og leoparder, der er konfrontationer i naturen. Og det en leopard vil gøre, det er at gå totalt submissive. Altså bare lægge sig ned på ryggen og være sådan, den ved godt, at hvis de skal til at slå os sådan fucked. Ja. Der er meget, meget, meget få dyr, der vil kæmpe imod en tiger. Der er et dyr, selvfølgelig bortset fra elefanter mm. og indiske næsehorn, så er der kun et dyr, så vidt jeg ved. så måske? Dyr. Ja, flod, men der er ikke, ikke flodhest og tiger i samme område. Nee. Så <laughs> der er, et dyr som Tieren også faktisk godt kan være bange for og meget respekt for, øh, det er læbebjørnen. Åh oh ja. Fordi den er så fucking kold i røven. Den er så hissig. Den er så hissig. Det er al, alle de der sådan læbebjørnsagtige dyr, ikke? Mm -hmm. Er det ikke også... Øh, hvad fanden er den anden? Honninggrævling. Honninggrævling, ikke? Ja. Det er jo bare... De kæmper bare til døde. Og de, det er som om, at deres er, at de kan blive enormt hissige. Ja, læbebjørnen er også bare... Den er savage. Ja. Honninggrævlingen også. Den er nærmest umulig at slå ihjel. Ja. Um, og så har de, de, der, den der tykke, fede nakke eller sådan noget, ikke? Jo, jo, tæt. Så, så har de brusk og sådan noget, tyk hud. Og... Ja, kan vinde sig i sit eget skin, og de er helt fucked. Nå, for helvede. Men læbebjørnen også. Den er så, så stiller den sig op på bagbenene, og så er det bare store klør og let's go, ikke? Ja. Nå, men nu må vi se hvad fanden der sker i Nepal. Det er også det med at mennesker begynder at fylde mere og mere, så flere og flere leveområder de bliver taget fra de her dyr, mm. så de får mindre og mindre plads at være på. Og klimaforandringerne presser mere og mere op. Jo længere du kommer op af et bjerg, jo mindre areal vil der være, så vi ser at der kommer et større og større overlap imellem de her tre store kattedyrs territorier. Og det er altså et problem for tieren vil selvfølgelig vinde, men hvad med snelleoparten? Og der er under 10.000 snelleoparter i verden. Mm. Og allerede nu, før det her ligesom er noget en variabel man har taget med, så har man estimeret at snelleopart bestanden den vil falde med minimum 10% frem mod 2040 alene på grund af klimaforandringer. Og det ser bare ud til, at det her det vil skubbe endnu mere til det. Mm. Så øhm, ja, nu må vi se. Du kan godt se, at det er sådan en rigtig catfight, vi bevæger os ind i. Ja, ja. Så lige der i venddiagrammet i der deres arealer, så kommer de op og slås. ching Og så er de uvenner. Ruff. Det eneste gode ved det, det er, at de ikke skal slås alt for meget ved læbebjørn, for det har du ikke lyst til. Så. Jeg har glædet mig til den her. Jeg synes, det lyder så griner en hollandsk bundeoprør. Ja. Vil du ikke læse spørgsmålet op? Jo, det, ja, det kan jeg godt prøve. Ja. Vi har et spørgsmål fra øh, Tobias. Hej A.H. Hej Tobias. Hej Tobias. Tak for jeres uh, ugentlige udløsning af visdom. Det er så lidt. Det er godt kæftet ordvalg. Hmm. Nej, udøsning. Ups. Ikke udløsning. <laughs> Freuden slip. Med Let's hjertet fuld af. Ja, ja. Jeg har gået og tænkt på, hvad der er op og ned i hele den der landbrugssituation i Holland. Det er noget med, at nogle grønne organisationer sagsøgte staten, på hvilken baggrund var det lige præcis, at de gjorde det, og hvad var udfaldet. Så har der efterfølgende været en form for ragnarok dernede, hvor landmændene er gået amok, og de har også stiftet et parti, som hvis nok klarer sig skræmmende godt. Kan de blokere for de grønne tiltag? Øh, kan, de, de blokere for, at de grønne tiltag bliver gennemført? Det kunne netop være interessant at høre mere om status i Holland, fordi jeg går og tænker, om det ikke var en mulighed for at gøre noget lignende i Danmark. Har den danske regering ikke begået tilstrækkelige mængder af overtrædelseslags negligeringer i forhold til miljøet til at forsøge at sagsøge? Er der måske allerede nogle grønne bevægelser, der kigger ind i det, Tror I, at der vil komme noget godt ud af det, hvis der var nogen, der forsøgte? Jeg ved godt, at det er en tæppebumpning af spørgsmål, men jeg synes, det er et meget spændende emne, set med danske briller. Øh, det lader ikke til, at der sker noget på klima, og miljø, og naturfronten, så det kan være, øh, så det kan være, det er sådan en god sagsøgning, vi har brug for. The American Way. Mm. Øh, kæmpe goodwill til jer, drenge k. H. Tobias. Tak for spørgsmålet, Tobias. Ja, tak for spørgsmålet, Tobias. Er der ikke lidt med... Har Frederik Sandby ikke været i gang med alt muligt med Lynette Holmen og... Jo, de har sagsøgt til staten. Ja. Og det ved jeg faktisk ikke, hvordan det går med det. Det må vi lige få hørt ham om. Det kunne være sindssygt, hvis der ligesom bliver skabt på for, at når man er utilfreds med noget, at der bliver truffet en beslutning på, altså, hvad kan man sige, imod borgernes overbevisning, at man så ligesom kunne gå ind og sige, det skal egentlig bare lige lade være med. Det skal I stoppe med det der. Ja man kan også sige, hvis ikke vi lever op til vandramdirektivet, det er mm. EU-direktiv, så, jeg skal ikke, jeg, tog, så kan EU vist anklage os for, jeg ja, ikke at leve op til det. Mm. Og det kan godt resultere i, så vidt jeg ved, at vi får nogle gevaldige bøder. Og der kan man sige, at det er i 27, vi skal leve op til det. Og jeg kan også sige, at det kommer vi ikke til at leve op til. Nej. På grund af vores kvælstofforurening og på grund af tankeværket. Men lige yeah. for at break det her ned, fordi sådan, det er ret kompliceret, det der foregår i Holland. Så nu kommer der lige en, en meget forsimplet version her, hvor at der en er en slags tidslinje. En slags tidslinje. Og der er meget, som ikke er med, fordi at sådan, det, det, det er ret omfattende. Men lad os lige starte fra starten af. For i sommeren 2019, så besluttede højesteret i Holland, at kvælstofforureningen af landets natur 2000-områder skulle stoppe øjeblikkeligt. For det er naturområder, og det, altså, det skal være beskyttet natur, og de var akut kvælstofforurenet. Og så var der nogle aviser, der skrev lidt om det. Sådan, det var sådan noget side 4-5 stykker og sådan noget. Nå, men har der besluttet det her, og altså, det her kvælstofforurening, det skal bare det skal stoppe. Men der var ikke nogen, der kørte op, og sådan, der kom ikke noget rammeskrig. Lige indtil på et tidspunkt, at det så gik op for folk, og særlig en del af befolkningen, hvad det her, det betød. Mm. For 80 procent af kvælstofforureningen i de her Natur 2000-områder, den stammer fra landbruget. Øh. Og langt det meste af det, det stammer fra mejeriproducenterne. Double <går> Og de her mejeriproducenter, de bidrager med 1 af BNP. Triple, -over. Triple -over. <går> Og så var det, man tænkte, det kunne godt være, at vi lige skulle skære en smule i den her produktion, for så til gengæld at leve op til vores miljøforpligtelser. Yeah. Og så gik det ellers fuldstændig amok. For så kommer man og siger, nu reducerer vi den animalske produktion i Holland med 30 procent, mm. og som deres daværende, jeg ved ikke, om han er stadig landbrugsminister, men landbrugsministeren sagde, og det gør vi, fordi vi drukner i lort. Yeah. Og det passer jo faktisk, fordi det er præcis det er ligesom i Danmark. Og Holland er jo formet som en skål, på mange måder. Ja, og i bundet den skål, ikke? Mm, der er bare lort. Det er, ikke en skole. det er en stor kattebakke, hvis du tillader det. Ja, du har ikke lyst til at slikke skolen. <laughs> de tra det var traktordemonstrationer, ligesom i Danmark? Traktordemonstrationer, som du aldrig har set det før. Smukt. Kæmpe traktordemonstrationer. Der er flere bønder i Holland, end der er i Danmark. en traktorer var det? Lamborghini og... Ja, Ferguson, Ford selvfølgelig. Ja. Der har også været... Oh, hvad fanden Lamborghini er også, ikke? Altså... Jo, og der har været... John Deere, John Deere har der selvfølgelig ja, også været selvfølgelig. en masse af. Ja, ja. Og så har der været... Forskellige farver også. Store ja, dæk? Ja, ja, mange. Både blå, grønne, røde. Ikke så mange gule, Nej. det ser man ikke så meget. I alt, i alt tulpanernes farver? Ja, det har faktisk været meget meget, meget, meget i det hollandske tema der. <laughs> det gik fuldstændig amok. Der var en demonstration, hvor de vist fik lov til, at sådan, på deres, hvad der svarer til Christiansborg der, der måtte der være sådan noget 80 traktorer, ja. og lige pludselig så var der 4.400. Og altså de blokerede så meget. De blokerede motorvejene, og der kom på et tidspunkt en bilkø, der var et 1.000 kilometer lang. Tusind, tusinder. Tusind, tusind tusinder. Så vidt jeg kunne forstå. Og så er det så, at der er nogle politi politiske partier. I starten, lige allermest i starten, der var der ikke nogen politiske partier, der sådan gik så meget. Der var det bare regeringen, der sagde sådan, prøv at det bliver vi simpelthen nødt til. Så sagde de, de går der udleder aller, aller mest det er det, man kalder spidsbelastere. Og de har ikke lov til at sælge deres gård til nogen som helst, til andre end staten. Så de må gerne. Det er jo, det, der er, det er jo en, på en måde en frivillig aftale, men de får simpelthen ikke lov til ja, at sælge deres gård til andre end staten. Mm. Og det er der, hvor de her gårdere der ligesom er spidsbelastere, de bliver ligesom udpeget, og det er fuldstændig offentligt, hvem det så er. Og der føler de her bønder så med rette ved at sige, faktisk de føler lidt, at pistolen bliver rettet ind mod dem. Ja. Og de må ikke, de kan, de ved godt, det er jo hele, det, er jo det, der er lidt fuck med det her, men de føler jo lidt, det deres livsværk. Mm. Og det er en sikkert går og generationer, og alt sådan noget, ikke? Og lige pludselig, så får de at vide sådan, det, det, her, det, går altså ikke. Ja, I må gerne fortsætte med at dyrke jeres landbrug, men ja. så snart I sælger, I kan ikke, ikke til at sælge til nogen som helst, der vil dyrke landbrug. Nå. I må kun sælge til staten. Mm. Socialism. <laughs> Jamen, det er jo et, en form for det er jo ikke ekspropriering, men det er jo ligner jo lidt. Ja. Og så går de ellers bare fuldstændig amok. Og så er det det her, det begynder. Så er der nogle politiske partier, der lugter sådan. Det her, det tror jeg godt, vi kan spinde noget på. Mm. Og så begynder der at komme konspirationsteorier. Der var en konspirationsteori, som jeg faldt over, som hed, at alle de her farme, som så skal sælges til staten, den vil staten, staten vil have de her farme, fordi de vil bruge dem til at bygge lejligheder, hvor der kun må være flygtning. Hva? Kun til københavnerne. Har, kun, nej, kun til flygtning, og det er kun muslimer, og I hader muslimer, ikke sandt? Ja, det præcis. Ud og brænde nogle koraner. Kom ja, så. Ja, og så gik det fuld, så gik det hele amok, og der kom det kan her. Kan man pløje en koran? Nej, det må du ikke. Det er, ah. det er utilbørligt. Ah, for helvede. Ja, det er desværre utilbørligt. Uh, Altså, det her, det er, det minder mig om det, vi ser i Danmark jo. Ja. Vi snakker om, om spildevand og sådan, og, men vi går ikke drastisk til, vi gør jo ikke rigtig noget. Altså, vi vil jo som sagt, det er jo tilstrækkeligt, ikke? Mm. Her, der gør man rigtig meget, og så har man håndteret det på en uheldig måde. Ja. For de her landmænd føler sig, at man kan sige, de kan jo ikke vinde. Nej. Du kan ikke komme ud af det her på en måde, hvor et landmænd vil sige, fedt. Ja. Det er vi glade for, fordi du vil fratage dem retten til at gøre noget. Og altså, som Christoph Ellersgaard siger, hvis du gerne vil have, at nogen skal blive sure, så skal du bare fratage dem deres privilegier. Ja. Man vil udkøbe dem, og man vil sige, altså, og i øvrigt, de landmænd, der så bliver, hvor deres gård den bliver øhm, købt af staten, de må ikke komme ud og starte nyt landbrug. Så de må ikke fortsætte med at dykke landbrug. Så de føler, at det er en frihedsberøvelse, hvor man kan sige, det er det på en måde også, men det er ikke noget, man gør for sjov. Nej. Og det er jo det, det kan du prøve at sige til nogen, ikke? Så øh, det er der, hvor den bliver meget, de vil også gerne have, at det skulle bero endnu mere på en form for frivillighed, mm. og at det skulle være fuldstændig op til dem, og de vil gerne have, at der var mere gulderud og mindre pisk, osv., så videre, um, Og så gjorde man også det fra regeringens side, der måske ikke var så smart, at man kaldte, man lagde skjult på, at det her, det var drastiske virkemidler. Nej. Drastic measures. Mm. Det skulle man ikke have sagt. Det er meget, meget sådan, hvis du gerne vil have, at folk skal et røde felt, så skal du bare sige, nu gør vi noget drastisk. Ja. Uh, det Kommer, der kommer til at være nogen, der stejler på det. Er det er en uvænding på motorvejen, det der. Det er det. Og øhm, der er så det her også, det, her, det er det, hvor jeg ikke er så meget inde i det, men der er det her parti det, det hedder BBB, det står for et eller andet på øh, hollandsk. Det er de tre initialer. Men det er sådan en B, B, B. Ja. Ja, husk at skrive Holland, når du... Ja, ja præcis. <laughs> når, du, ja. når du søger for det. Ja, det skal du virkelig. Holland BBB. B, B. Holland BBB. B, B, B. B, B, B. Og jeg forestiller mig, at det er sådan noget, Danmarksdemokraterne bare på stiv yder. Yeah. Altså full on. Ja. Altså fuld oven. Og nu er på det en kæmpe dieselmotor. Fuldstændig mand. Og klima, fuck, det er så <laughs> hårdt. Det her, det er jo meget det med, at det er meget det her med land versus by, hvor på landet føler man lidt, at der er nogen, at regeringen lidt svigter landet til gengæld for at tilgose dem inde i byen. Og nu føler de, at det her det er, at de bliver trådt på endnu mere. Mm. Og som sagt, det er bare blevet håndteret på en måde fra et politisk hånd, hvor at man har ikke formået at få løst den her konflikt. Nej. Og nu har du simpelthen fået et landbrugsoprør. De er fucking rasende, mand. Mm. De kører. kaster bare med... med roer hele dagen. Ja, de kører med, med møjspræder ude på motorvejene, og de vender vejskiltene om, og de gør, altså det er... Jeg kan virkelig meget godt lide energien. Jamen, det er jo ret, <laughs> Jeg synes egentlig, det er meget fedt. På en måde det er det jo ret grineren. <laughs> fuck ja! Yeah! Ja, problemet er, at øhm, der er mange andre lande, som kigger mod det her og tænker, ja. fuck, for vi ved godt, at man bliver, vi bliver nødt til at omstille landbruget. Mm. Og nu kigger man på Holland og ser sådan det gik ikke så godt. Det, altså, men det lyder jo også meget som, især når du snakker drastic measures, og man snakker, hvad det hedder, spidsbelastninger. Altså, det er jo det, nærmest det modsatte af et uh, præcisionslandbrug og sådan noget, ikke? Ja. Og, man, og, man, og, man, peger fingre, mm. at du ved, det der med os og dem fortællingen, og specielt i forhold til land og by, jeg synes ofte, at det er pissirriterende. Og jeg, synes også, jeg, synes, og jeg kan også godt forstå landmændene, fordi det er jo ikke... Det, er jo ikke, altså, det skal jo ikke være os, sådan inde i byen, der træffer en beslutning imod nogle andre. Det skal jo være i fællesskaben med. Og så ligesom, at man siger, men det er jo noget, vi gør sammen, det her. Det kommer Præcis. til at gå ud over dig, men vi gør det sammen som samfund. Altså, det er, en, det er en byrde, vi håndterer. Yeah. Altså, det kan jo heller ikke være rigtigt, at man ikke kan indføre sikkerhedssæler, fordi der er en eller anden familiefar i 80'erne, der har kørt uden sikkerhedssæl hele hans liv. Præcis. Man kan også sige, at den eneste grund til, at det bliver så grimt, det er, fordi vi gør det så sent. Ja. Yeah. Og der kan man sige, at der er nogen, der har forsinket den her proces, og de har tiltaget rigtig, rigtig mange år. <tryk> venstre. Ha og det er landbrugslobbyen. Mm. Man kan også sige, at... det. Øh, Jeg sagde Venstre. Ja, det det <laughs> ja. Man ja. kan også sige, det er jo det samme, vi har i Danmark, ikke? Mm. Altså, hvis nu et landbrug og fødevare gik ind og sagde sådan, du hvad, nu tager vi faktisk lige selv også og gør noget for ja. at, Galer lidt ned her, og så mm. øh, arbejder vi imod, at landbruget faktisk bliver nødt til at lave færre dyr, fordi det her, det kan vi godt se, det her kan have simpelthen ikke holde til. Mm. Og du så begynder at dyse ned nu, det vil være bedre end, lad os sige, om 10 år, vi bliver nødt til at trække fucking alle håndbremser, mm. og det bliver så dyrt og grimt og alting, ikke? Meget ligesom med mink, hvor man sådan, selvfølgelig kommer der sgu da ind, det opstår der, der selvfølgelig noget smittespredning og så videre der. Det ved vi jo, det er jo, et, vi har jo lavet et wet market, ikke? Øhm, så kan man sige lige pludselig, så indhenter tiden der, og så bliver det bare rigtig grimt, hvor man, man bliver nødt til at afbløde faldet lidt, ikke? Mm. Det er også det, der er. Det er jo den store trussel, der er nu, hvor man kan... Jeg kan lige forestille mig det ved Christiansborg, hvis de siger sådan, ja, nu bliver vi nødt til at gøre noget med det landbrug. Og så kan de i komme og sige, ja, yeah, så kan vi jo prøve at kigge mod Holland, hvordan det kan gå. Yeah. Og så ved man, at det er de gule veste ikke? Mm. Det er, ja... Også det med, landmænd bliver fremstillet som ofre, men i virkeligheden er på en måde er de jo også ofre det her, men det er alle jo kræftet med. Det er ja. jo os alle det også går ud over. Ikke? Ja, de er jo ofre for tiden, men altså hmm. problemet er bare, at det er dem, der lidt står med, med, med lorten i hånden, ikke? selvom ja. at det så kommer til at gå ud over alle i Præcis. samfundet. Man kan også sige, nu, hvis man vender den lidt om og siger, sådan, nu skal vi reducere kvælstofudledningen drastisk, så siger man, hmm. ja, det vil ramme jeres produktionsform. Det ja. vil ramme meget hårdere end alle andre. Ja. Men det, der foregår nu, det rammer over os alle sammen, ikke? Jo, jo. fordi sådan, man kan se, at vi har et land, der er akut kvælstofforurenet. Ja. ja, ja, jamen jeg kan også godt forstå, at det bliver ofre. Men jeg, jeg synes, det irriterende af fortællingen altid bliver altså lander, og by og dem mod os og alle de her ting. Jeg synes, der mangler noget fornuftigt, der ligesom siger, at når samfundet træffer en beslutning, så må det være i alles bedste. Ja, præcis. Øhm, og det er jo det, politikerne også bare De skal jo. jo træffe en beslutning i alles bedste. Ja. Ikke i en lille bitte, bitte, bitte del af befolkningsbedste. Ja. Jeg, synes også, altså, jeg synes egentlig også, det er derfor, at man tager, vi vil jo gerne tage hånd om de svageste, men vi vil også gerne tage hånd om de udsatte. Og hvis vi gør nogen til direkte udsatte, så må man jo også sætte nogle penge af til det på en eller anden måde. Ja. Altså ikke med frivillige aftaler, men man så må man sige, nu nedsætter vi det. Bum, slut. Og så skal vi nok prøve at se, om vi ikke lige kan smide jer på en revalidering eller et eller andet, så I kan få jer en uddannelse som datamatiker, eller hvad fanden det nu kan være. Der har jeg da ikke en eller rigtig god nyhed til dig der, Bondo. Mm. Jeg kan love dig for, at du aldrig nogensinde kommer til at se noget som helst, der skal påvirke landbruget. Nej, det er Uden jeg godt. at de får en kompensation og offentlig støtte, der er så latterlig høj. Jeg mm. tænker, hvorfor er der for mange nuller Jeg skulle, på have, det købt, der? Jeg skulle have købt et landbrug lige lynhurtigt, den der, der, ja, der, der skete. Du skulle bare være blevet minkavler. Nå, skal vi til det hurtige? Ja, ja, vi skal så. Der er kommet et nyt paper ud, et stort, stort, stort paper, som har, hvor man har kigget på satellitdata for en masse af, hvad der foregår på havet. Altså havvindmøller og fiskeri og skibstransporter, alt sådan noget. Og så har man sammenholdt det her data, satellitdata, med den data, der ligesom bliver indrapporteret til landen fra... Øh, ja, forskellige øh, industrier og så videre, ikke? Og så har man set, hvor meget af det her skibsfart og fiskeri og så videre, som foregår, som ikke bliver indrapporteret. Og det satellitdataen viser altså så, at og det er det på global plan, at mellem 72 og 76 procent af verdens industrielle fiskeriaktivitet ikke bliver overvåget af offentligheden. Og det er så primært omkring Sydøstasien og øh, Afrika, det her, det foregår, ikke? Altså og rigtig meget af det her vil, vil jeg gætte på være illegalt fiskeri. Kæmpe skyggetal lyder det da som om. Kæmpe kæmpe skyggetal og en kæmpe stor del af det her fiskeri, det vil være lavet af et land særligt Tibet, den anden Tibet. <laughs> okay. Stor Tibet. Kina har en gigantisk fiskeflåde, og de fisker i alle verdenshav og en masse af det her fiskeri, det altså det er jo selvfølgelig lidt at pege fingre. Det er jo noget fræk gætteri, jeg laver her. ikke? Præcisionsfiskeri. Ja, men, men jeg vil gætte på, at de blev taget over i, i Galapagos. To fiskebåde, kinesiske fiskebåde, mm. der var ude og fiske hejer i noget af det strengest beskyttede natur i verden. Ikke? Ja. Hun kan sige, at hvis I ikke vil anklages for at lave illegalt fiskeri, så skal I lade være med det. Det er, fordi de brugte Apple Maps. Ja. Ved du, hvad Ecuador, det er jo Ecuador, der har Galapagos. Ved du, hvad de gjorde med bådene og fiskerne? Mm -hmm. de, tog alle, de tog bådene ind, så konfiskerede de dem. så var de sådan, nu det her, det er Ecuador's ejendom nu, og alle fiskerne, de blev smidt i spjældet. Ah. Sådan rimelig fucking kontant. Det er de ikke lige få lov til at svømme hjem uden arme og ben. Nej, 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 de var ikke fiskeriobservatører. Ah, for helvede. Ja. Nå, og så en anden hurtig nyhed. Uh, en andet nyt stort paper er kommet ud, og det er faktisk Jens Christian Svending, den danske forsker fra Aarhus Universitet, der er sidste forfatter på det. Skudt ud. Skudt ud. Og det viser, at mere end 17.000 uh, træarter nu er troet af alle mulige forskellige ting, der sker i verden. Og jeg har lige brækket lidt ned, hvad det er. I Østafrika, der er det øh, primært. Nu skal jeg lige se, her, hvordan fanden jeg har sat det op. Jo, hvis, hvis man kigger på landbrug, der udvider sig, og her snakker vi sådan noget small-scale landbrug, så er det primært i øh, Østafrika og i den atlantiske regnskov, altså den regnskov, der ligger over til højre i Sydamerika. Øhm, der er det primært der, det bliver troet. Hvis vi kigger byggeri og urban ekspansion, så er det i Kina. Hvis vi kigger på helt god gammeldags afskåning, altså typisk til tømmerproduktion. Borneo. Borne. Så er det på Borneo. Det er på da New Guinea. Ja, tak. Og det er i det sydlige Nordamerika, hvor blandt andet for eksempel en Viva, verdens største biomasseproducent, jo har været nogle rigtig slemmer der i det her øbs. Så hvis vi kigger på skovbranden, så er det Selvfølgelig, det foregår meget op i, øh, det vil være det hele nordlige Nordamerika, altså vi mm. Kanada, Alaska, og så Sibirien, men også i Guinea-bugten, altså Afrika i armhulen der, og så Australien, hvor det er meget varmt nu, og Indien, hvor det er varmt, og hvis vi kigger på klimakrise og alt det, så vil det være Amazonas, der er ved at tørre ind. Og det var alle de hurtige nyheder fra Alexander Holm. Og med de vi... ord, der giver jeg ordet videre til Mathias Bondukind, som vi står klar med en quiz til os. Skal vi direkte over til en quiz? Ja, jeg har det, som om du ligger op til vejret på en eller anden måde. Og så skal mm. vi direkte over, Nellem. så skal vi over til sporten. Så skal vi over til Bondo med sporten. Og hvordan ser det så ud? Kan du, hvordan ser det ud med quizzen? Jamen, vi har en quiz med. Og det er med lyd igen i den her uge, som vi lavede op i starten af showet. Og jeg tror godt, den her den kunne, blive, øh, ja, den kunne blive lidt svær. Så øh, ja, nu siger jeg det. Stol på dine instinkter. Ikke? Kom. Ja, kom så. Okay, cool. Og lyden er? Wow. Wow. Wow, den er svær. Mm. Hvad giver du? Hvad er vi ude i? Ikke en fisk. Okay. Ikke nederkop. Mm. Ikke en sten. Ikke en stol. Ikke en sten. Ikke et polypdyr. Mm. Ikke et bløddyr. Mm. Vi kan, her kan vi snakke om, det kunne godt være en slags insekt. Det ja. kunne godt være et pattedyr. Det kunne godt være en fugl. Det kunne godt være et krybdyr. Det kunne kraftedeme også godt være en slags pæde. Hold op. Den her i alle retninger, hva'? Øj, jeg vil gerne komme med et gæt. Jeg gætter på diaks frugtflagmus. Diaks frugtflagmus. Lad os se, om det står på tavlen. Det gør det ikke. Nej. Tæt på. Øhm, jeg, MBK ynder at fortælle en historie om ugens dyr, hvor jeg forkastede ugens kræg lige fjeset af en køkkenchef. Kan du huske alle mine historier? Alle mine gode historier. Jeg kan ikke huske den eneste af dem. Jeg kan så tænke sådan, siger en jomfru om mig sådan der? <laughs> Vi er i Tisvillej restaurant. Nej, det gider jeg ikke nævne. Det er et dårligt stil at kalde ud på den måde, fordi der er ikke noget med restauranten at gøre, det var personen. Uh, jeg har været nede i kælderen, og så har jeg hentet nogle, øhm, nogle flamingokasser, hvor et ugens dyr skal pakkes ned i, fordi det skal ud til et event. Og de her flamingokasser kommer jeg så gående igennem køkkenet med. Og øh, det skulle jeg ikke have gjort på daværende tidspunkt, fordi der var noget sovs, der åbenbart skulle plates hen i den anden ende af køkkenet. Og det kan man åbenbart ikke, når der går en 15-årig gut igennem et køkken med flamingokasser. Så han, vender, han kalder på mig, og så i det, jeg vender mig om, der kan jeg se, at ugens dyr kommer flyvende imod mit fjes. Altså dejligt tilberedt, men... Øh, What the fuck? Ja. Var det en vakkel? Nej, det var det ikke. Øh, I den nu snakker vi om en familie af dyr på 50-65 cm øh, højde, og de vejer typisk en øh, halvanden kilos penge. Og stort dyr, han har kastet efter dig. Ja, det er også noget, de største, størst, tror jeg. Okay, så vi snakker op til en meter og halvanden kilo. Jeg tror, de fleste af dem, du vil se nede i, ned i køledæsken, that's a kilo. Så er det omkring en kilo og nu siger du høj. det er ikke en fisk. Jeg vil Nå. gætte på, og det er ikke... Et, det du var ikke tæt et på med vagtel. Ja, jeg, skal lige sige, ja. Det her. jeg fornemmer Vi også, at det er noget fugleri. Ja. Øhm, og det der, sådan siger en fasan ikke. Så det er ikke en fasen. Det er snart er fasen? Det er ikke legavl. Åh, oh, hvad fuck er det nu, den hedder? Det er heller ikke en and, fordi de er meget tunge. Det er heller ikke en gås, og det er, det er i hvert fald ikke en kalkun, det er ikke en kylling, det er hvad fanden er det nu, den hedder, den der, man sp også spiser. Mm, og det irriterer mig, at jeg ikke kan huske det. De mm. Giv mig en mere. Ugens dyr bruges i mange afrikanske kulturer til ceremon... hvor er det et irriterende ord der. Ceremonielt. lige at sige det igen. Ceremonielt. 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 Nej! Hovedbeklædning. Sig det lige. Ceremonielt hovedbeklædning. Ja, tak. Simon Ceremonielt. Det er Det er utroligt. Er en perlehøn. Det er en perlehøn. Er siger det uh, en sådan. Ugen styr er en perlehøn. God dame, Ja. Den var, den var god, den, den var svær. Ja. Lidt pas svær. Ja. Mm. Vi gættede den på en, en fire, så der er to point. Den er åbenbart... Øh, den er meget sådan... Den er meget på, på duberne. Øh, så man har åbenbart brugt den lidt som sådan en, en, en vagtalarmdyr på en eller anden måde. Den har højt kortisoltal. Ja. Den ja, det ved bare jeg bare ikke, om den har. Fordi de smager jo enormt godt, og kortisol er typisk rigtig hurtigt dårligt for kødet. Nå. Så er den måske bare sådan en fucking høj pult. Men er det ikke noget med, at hvis du... Lad os sige, at du kører en hjort ned. Hmm. Så pumper der jo kortisol og adrenalin ud igennem kroppen, og det sætter sig så i kødet, så det smager helvede til, så derfor kan man ikke spise roadkill, selvom det måske vil give rigtig god mening. Hmm, ja, okay. Hvis du lige har banket den. Ja, ja så bare lave et øh, clean, easy kill. Ja. Ja, det er var en perlehøn. Kan du noget? Æ, og helt specifikt, den der lyden, vi fik, det var fra en perlehøn, men på engelsk, a helmeted guinea fowl. Så vi er tilbage ved Guinea. Selvfølgelig. Ja. Hvad ellers, mand? Ja, tak. Altid Guinea. nu, jeg har ikke mere. Nej, nu det føles lidt mærkeligt at slutte på quizzen. Ja, men jeg kan faktisk godt lide det. Ja. Nu må vi hellere... Nu må vi kalde den, og så må vi ud i verden og få frostbid ja, tak. over det hele. Tak for i dag. Tak for i dag. Ja, farvel.